Der er en lov, vi alle sammen kender. Men den vil jeg vente med, fordi det er virkelig ikke den vigtigste, den som for ovenstå hernede. Fordi der er en, der er så selvfølgelig, at vi slet ikke tænker over, som hedder lov om enhed. Hvis ikke den eksisterede, så kunne man ikke tegne et horoskop og postulere, at alt findes inden for den ramme. Hvis ikke universet hang sammen, så ville der være noget uden for tegningen, der også skulle med. Men vi laver et horoskop, og så siger vi frisk, alt hvad der er værd at vide, det findes inden for den her tegning. Det er jo egentlig ret flot gjort, men det er baseret på, at vi arbejder jo fuldstændig selvfølgeligt, og alt hvad der er selvfølgeligt, det er ubevidst. Så der er man nødt til at sætte ord på det. Vi arbejder med, at universet er en enhed, der hænger sammen. Det er den første. Det var selvfølgelig. Den anden lov har jeg faktisk først fundet ud af for relativt nylig. Det vil sige før et års tid siden, jeg så. Fordi jeg boksede meget med prognoser. Og så kom jeg jo til at stille det væmmelige spørgsmål til mig selv. Hvordan kan det være, at prognoser virker? Astrologiske. Det må jo være baseret på en lovmæssighed, ellers virker staten jo ikke. Så måtte jeg jo tænke på. Og ved Leinas og gode venners hjælp, så fandt vi om sider ud af, hvad det er. Og det er frygtelig enkelt, når man først har set det, sådan er det jo gerne. Lov om tiltrækning. Også kaldet affinitet. Lov om affinitet. Loven om tiltrækning udtrykkes nogle steder på følgende måde. Du er ikke den du er, fordi du har det horoskop du har. Det er omvendt. Du har det horoskop du har, fordi du er den du er. Det vil sige, du har som væsen tiltrukket dig den situation at blive inkarneret i. Det vil sige, allerede den måde at udtrykke sig på, kan du se, det her det er spirituelt lovmæssighed. Altså det falder ikke ind under naturvidenskaber på den her måde. Så vi er over i at have nogle ekstra dimensioner med i virkeligheden. Ellers så kan vi simpelthen ikke snakke som det her. Men det er der, at tingene begynder at give mening. Så loven om tiltrækning har den meget fantastiske virkning, at et hvert bevidst valg bærer konsekvensen i samme sekund. Det er derfor, det er muligt at trække et tarotkort, for eksempel. Eller lave øjebliksastrologi. Og hvad siger du om? At trække et tarotkort eller lave øjebliksastrologi. Okay. Men Claus, det der, du sagde det der med bevidst valg. Hvad var det så mere, du sagde? Det bærer konsekvensen i sig selv. Tak. Valg, det er plus, og konsekvens, det er Saturn. Det er samspillet med de to gamle. Og det er sådan set grunden til, at håndbogen i, hvordan man lever med at tage konsekvensen af sin valg, står på Akademiets bogliste. Det er Dr. Phil, hvis der er nogen, der kender ham. Han har skrevet en glimrende bog om, hvordan man tager konsekvensen af sine valg, og hvad der sker, hvis man ikke gør det. Så den kan studeres, hvis man har lyst til det. Den står så for sidste års regning. Det er udgangsbøgen her. Loven om tiltrækning er altså en grundlæggende lov, og som sikrer, at når jeg har tiltrukket mig et horoskop, fordi jeg er den, jeg er, hvis jeg så ændrer mig, så må betydningen af horoskopet også ændre sig. Det vil sige, alt hvad der hedder karakterudvikling, eller personlig udvikling, som man kalder det, vil helt klart påvirke betydningen af horoskopet. Hvis man arbejder med prognoser, så ved vi jo, at man kan ikke forudsige noget, der ikke i forvejen står i fødselshoroskopet. Det kan ikke lade sig gøre. Man kan ikke pludselig få nogle evner, man ikke havde i forvejen. Så det er nødt til at være en forlængelse af det samme. Det vil sige, at det er en forlængelse af samme tiltrækning. Fordi man er det, man er, så har man det horoskop, man har. Og fordi man har det horoskop, man har, så tiltrækker man de situationer, man tiltrækker. Det er den samme lov, der ligger bagved.
Det er lidt langhåret, det her. Er der ikke logik? Ja, et eller andet sted er det. Chokerende enkelt i virkeligheden. Men det skal det jo være, når det er lovmæssigt. Så loven om tiltrækning er altså faktisk en fundamental lov bag astrologi, og kan man jo tilføje alle andre former for divination. Det vil sige trække kort, læse de varsler, skyer, indvolde, kafferum, stå ud af, altså alt muligt. Alt, hvad der kan aflæses, handler om, at ting sker. Så er der altså nogen, der ikke vil kaste sig ud i sådan noget, som så siger, at vi nøjes med at sige, at det sker samtidig. Synkron. Det sker synkron, ikke? Hvad skal vi synkronicitet. Det var så Jung, der stod fader til det begreb. Det begreb, han havde 20 hugget fra en af sine landsmænd, der var biolog. Så havde opdaget, at der er nogle biologiske ting, der sker samtidig. Så sagde han, den er vigtig. Jeg synes, der er nogle psykologiske ting, der sker samtidig. Og så var det Jung, der blev mest kendt. Så i virkeligheden, det som man siger, at ting sker samtidig, og det er nok så vil jeg sige, bag det ligger der altså faktisk en lovmæssighed, der hedder loven om tiltrækning. Okay, det var så anden lov. Tredje lov, den kender vi. Det er loven om analogi. Der hedder som for oven, så for neden. Som kunne kaldes, eller som ofte bliver kaldt, den hermetiske lov, fordi den hører med i den hermetiske filosofi, der dukkede op i 1400-tallet i Europa for nogle gamle græske tekster, som blev oversat. Og stammer altså også tilbage fra tid, så det er noget gammelt stat, noget af det her. Så det, at ting sker ikke alene samtidig, men de sker analogt, det vil sige, at noget, som sker i en størrelsesorden, og som sker i en anden størrelsesorden, de ligner hinanden. De er ikke ens, men de ligner hinanden. Og det er jo så årsagen til, at man kan lave et horoskop, det vil sige en tegning af himmelrummet, og så sige, at det har noget som helst at gøre med et menneskeliv. Det har ikke sådan umiddelbart logik i sig, undtagen hvis den lov virker. Så kunne man ikke lave et horoskop. Vi skal nok gå i detaljer med det. Og det var jeg lang tid tilfreds med det her, indtil jeg fandt ud af, at der var en lov mere. Som er lige så selvfølgelig. Det er først, når man opdager, at den er selvfølgelig. Den fjerde lov, den hedder lov om udvikling. Også kaldet lov om hierarki. Hierarki, det betyder hellig orden. Det vil sige, at der er en vis lavdeling i dels vores udvikling, dels i universet, dels i naturrigerne osv. Og det er altså, det er en del af det. Al udvikling sker i spring. Og det er så det, man i atomfysikken kalder kvantespring. At atomer kører nogle bestemte baner, og så er der ingen mellemstationer, og så hopper de videre til næste bane. Men man kan ikke sige, at der er sådan en 3,5. Det har ikke sådan en position midtvejs. Enten er den ene bane, eller også er den den anden bane. Tilsvarende er det med os som mennesker, at enten er vi på et udviklingstrin, eller også er vi på et andet udviklingstrin. Og alt efter udviklingstrin, så ændrer måden, vi tyder astrologien på sig. Men lovmæssigheden er det samme.